I dag skal vi smage jeres bedste gamersnacks. Men for at gøre det umuligt at gætte, så blender vi det. Hvad, er vi i gang nu? Jeg elsker Morten ikke ned, at vi laver. Jamen, er vi i gang nu? I må mærke, dufte og smage. Og så har I ikke så lang tid til at skrive jeres gæt på de her boards foran jer. Okay, så skriv på den her tavle, hvad jeg tror, det er. Yes, præcis. Er det forstår du ting, det, Morten? Jamen, er det én ting, vi skal gætte? Hvad er det, vi skal gætte her? Hvor mange ting er der i den? Hørte du ikke min intro? Foran jer er der dagens første gamersnack. Jeg har beskidte fingre. Hvor er min? Der. Ej, jeg ved ikke, det er en kødbolle! Nej, det er ikke. Rolig. Det er en kødbolle! Jeg har duftet der før. Men hvad fanden er det der? Ej, jeg ved, hvad det er. Ej, du må godt smage. Helt ærligt, ikke? Okay, smag lidt. Ej, stop. Jeg ved ikke. Ikke blive bange. Og det smager sygt nok, det her. Yeah. Jeg ved godt, hvad det er. Vent lige, vent. Nej, min Morten, han er slow. Han er slow-mo. Det er... 3, 2... Jeg kan sgu da ikke lide at skrive. Er ikke klar til at vente til kameraet? Ja. Der er så simpelthen 1-0 til Sigge, for han har gættet helt rigtigt. Han har gættet på det donut med jordbærsmag. Det var det. Morten, han gætter chokolade. Den næste snack, den har jeg eddermame spist mange af. Kan det blendes? Det finder vi ud af nu. Ej, for helvede, hvor det lugter af helvede. Hvorfor var det bot? Ej, jeg ved godt, hvad det er allerede. Men du er også god til det jeg her, Jeg ved allerede, hvad det er. Jeg behøver ikke smage. Åh, oh, jeg ved, hvad det er. Jeg skriver lige, for jeg ved, hvad det er. Jeg har den. Jeg er mega klar. 3, 2, 1, nu! Morten gætter yum-yum, og Sigge gætter kopmidler. Ja, det er fint! I kan tage bindet af, det er rigtigt. Den er god. Mm-mm. Det ved godt, hvad jeg behøver ikke smage. Det er chips. Jeg er så varm, Morten. Du kommer til at blive jordet. Den er fuldstændig. Jeg er klar. Morten gætter på chips. Nej, det er ostepops. Jeg kan smage det ostepops nu. Sigge, han har skrevet ostepops, og det er ostepops. Jeg synes faktisk, den gælder. Hvorfor gælder han? Den gælder chips. Så ostepops er jo en form for chips. Er det ikke det? Jo, det er, men wow. Den næste snack er en combo. Så det er to forskellige ting, okay? Så vi skal gætte to ting nu? I skal gætte to ting. Får man point per ting, man gætter? Ja, det kan jeg stave til det? Morten, du har skrevet holiday dip og sour chips. Du har skrevet holiday dip og sour cream chips. Ej. Og I har begge to fuldstændig ret! Ja, så god, mand! Den her, det er jo en af mine favoritsnacks. Ej, det har duftet før, det her. Har du duftet det før? Hvad smager det af, Morten? Jeg gider ikke sige det. Morten har gættet på en mælkesnitte, og Sigge har også gættet på en mælkesnitte. Så I får hver et point, men du er så stadig bagud, Morten. Wow, den her den bliver svær. Hvad? Ja. Morten, har du spist meget mad i dit liv? Jeg har spist rigtig meget mad i mit liv og ved rigtig meget om det. Har du spist varieret mad? Nej. Det har jeg heller ikke. Det er jo aldrig for sent. Altså, jeg kan jo sagtens leve af spaghetti bolognese. I har nok ikke smagt det for nylig, det her. Nå. Hvad? Så jeg ved ikke, hvad det er, eller hvad? Kan det blendes? Ej, hvad er det her? Hvad er det her? Duft nu til det. Ej, lad være! Morten, kom! Jeg ved, hvad det er. Morten, han har gættet på leverpostej. Og Sigge, han har gættet på cheeseburger. Og det er selvfølgelig en cheeseburger! Kom nu, mand! Så er der 7-5 til Sigge! Hvor varm er jeg lige? Drenge? Ja. Vi er kommet til den sidste gamersnack. Ja. Og det er faktisk to snacks i én. Lækkert. Er der dobbelt point? Ja, der er 2 point for hver snack. Så Morten kan godt vinde nu? Morten, han kan vinde nu. Hej, Sigge! Det er sådan helt virkelig. Nej, hold nu op. Jeg har lige smagt. Det dufter ikke af noget! Det dufter ikke af noget! Det passer ikke. Ha ha ha!
Nej, jeg har droget mad. Kan du dufte noget, Morten? Det er ulækkert. Ej, hvor er du dårlig, Sigge. Jeg ved det ikke. Jo, jeg gør. 3, 2, 1, vend. Morten, du har skrevet marmelade og flot dag. Nej, hotdog. Hotdog. Og Sigge, du har skrevet makrel, rugbrød og marmelade. Det er en makrel, rugbrødsmad, og så er det en roulade. Nej, jeg skrev marmelade. Det er næsten en roulade. Jeg skrev også marmelade. Og jeg er faktisk villig til at give et halvt point for marmelade. Så Sigge, du er dagens store gamersnack-vinder med 9,5 point. Tak for kampen, I to. Tak fordi I så med, og så ses vi i næste video. Later net. Later net. Farvel, nørder. Vil du have lidt mere nu, vi er i gang? Nej, det er jeg faktisk ikke. Er du sikker? Eller hjem, tak.